Hvert år kommer en rapport ud, som siger, at Norge er et af de lykkeligste landene i verden. Nogle gange nummer 1, nogle gange nummer 2 eller 3, og media spreder det overalt. Norge er verdens lykkeligste land. Nordmænd er de lykkeligste menneskene. Og turister kommer hit og forventer smilende, glade mennesker overalt. Men hvis du faktisk bor i Norge, ved du sandheden. Nordmænd smiler ikke til fremmede. Nordmænd snakker ikke med naboer. Nordmænd bruger antidepressiva mere end næsten alle andre land i Europa. Så hvordan kan Norge være lykkeligst, når nordmænd ikke virker specielt lykkelige? Lad mig forklare, hvorfor Norge egentlig ikke er det lykkeligste landet i verden. Det starter med, hvordan lykke måles. World Happiness Report bruger 6 faktorer. BNP per indbygger, social støtte, forventet levealder, frihed til at tage livsvalg, gavmildhed og opfatning af korruption. Norge scorer højt på alle disse. Vi er rige. Vi har god helsehjælp. Vi har lave korruptionsniveauer. Så selvfølgelig siger rapporten, at Norge er lykkelig. Men her er problemet. Denne rapporten måler ikke faktisk lykke. Den måler materiel velvære og social stabilitet, som er bra ting. Men det er ikke det samme som lykke. Her er, hvad rapporten ikke måler. Social isolation. Norge har et af verdens højeste niveauer af ensomhed. 20% af nordmænd rapporterer, at de føler sig ensomme ofte eller vældig ofte. Det er 1 af 5 personer. Hvorfor? Fordi norsk kultur er fundamentalt individualistisk. Du forventes at klare dig selv. At bede om hjælp er svaghed. At snakke med fremmede er rart. At forstyrre naboer er uhøfligt. Så folk lever i stille isolation og kalder det frihed. Lad os snakke om janteloven. Den uformelle sociale koden, som siger ikke tro du er noget. Ikke tro du er bedre end os. Ikke prat om succes. Ikke skille dig ud. Dette er dybt indgroet i norsk kultur. Og det skaber et samfund, der ambition bliver straffet. Der å være anderledes er problematisk. Der å vise følelser er flaut. Så folk holder alt ind i sig. De smiler ikke. De snakker ikke. De lever i stille konformitet. Og rapporten siger dette er lykke, fordi det ikke er social uro. Her er den vanskelige delen. Norge har højt niveau af antidepressiva brug. I 2022 brugte 9,2% af nordmænd antidepressiva regelmæssigt. Det er højere end Sverige, Danmark, Tyskland og Storbritannien. Selvmordsraten i Norge er 10,5 per 2.000 mennesker. Det er ikke det højeste i verden, men det er højere end mange land, som scorer lavere på lykkerapporten. Så hvordan forklarer vi dette? Hvordan kan verdens lykkeligste land have så mange mennesker på antidepressiva? Fordi lykke og velvære er ikke det samme. Norge giver dig økonomisk sikkerhed. Du vil ikke sulte. Du vil ikke miste huset dit, hvis du bliver syg. Du vil ikke miste jobben uden faldskærm. Dette er enormt værdifuldt. Men det er ikke lykke. Lykke er social tilknytning. Lykke er mening. Lykke er følelsen af at høre til. Og Norge slider med dette, fordi norsk kultur værdsætter uafhængighed over fællesskab. Værdsætter stilhed over samtale. Værdsætter lighed over individualitet. Lad os snakke om mørketid. Fra november til februar er det mørkt i mesteparten af Norge, mesteparten af dagen. I Tromsø ser de ikke sol i 2 måneder. Og dette påvirker mennesker. Vitamin D-mangel, sæsonafhængig depression, søvnproblemer, social tilbagetrækning, fordi ingen vil gå ud i mørke. World Happiness Report måler ikke dette. De måler gennemsnitlig lykke over hele året. Men hvis du spurgte nordmænd i januar, om de er lykkelige, ville svaret være vældig anderledes end i juli. Her er en anden ting, rapporten ikke måler. Arbejdskultur. Norge har god work-life balance på papiret, men i praksis, nordmænd jobber mye. De tager jobben hjem. De svarer på e-post om kvælden, og de føler konstant pres om at præstere, fordi hvis du ikke gør, det er det nogen andre, som vil. Og selvom Norge har 5 ugers ferie, bruger mange den ikke, fordi de føler, de ikke kan. Dette er ikke lykke. Dette er stille stress. Lad os være ærlige om noget andet. Integration.
Norge scorer lavt på integration af indvandrere. Mange immigranter rapporterer, at de føler sig ekskluderet. At de ikke får norske venner. At de jobber i Norge, men lever ikke i Norge. Og når 18% af befolkningen føler sig uden for samfundet, påvirker det lykke. Men World Happiness Report måler ikke dette, fordi de spørger hovedsageligt etniske nordmænd. Her er den ultimate ironien. Norge er lykkelig, fordi nordmænd har lave forventninger til lykke. De forventer ikke at være ekstatiske. De forventer ikke dybtgående relationer med alle. De forventer ikke varme og solskin hele året. De forventer moderat komfort, økonomisk sikkerhed og at blive ladt i fred. Og når forventningerne er lave, er det lettere at opfylde dem. Dette er ikke lykke. Dette er resignation. Så hvorfor fortsætter medier at sige, at Norge er lykkeligst? Fordi det er en god historie. Fordi det får turister til at komme. Fordi det lader politikere sige, se, vi gør det bra. Men sandheden er mere kompliceret. Norge er et trygt land. Et rigt land. Et land med gode systemer. Men lykke, det er individuelt. Og hvis du går rundt i Oslo og ser på ansigtene til folk på T-banen, ser du ikke lykke. Du ser folk, som er slidne, som holder hovedet ned, som ikke snakker med nogen. Her er, hvad jeg mener. Norge er et fantastisk land at bo i, hvis du værdsætter sikkerhed og stabilitet. Men hvis du værdsætter varme menneskelig forbindelse og spontanitet, kan Norge føles kald. Hvis du trænger sol og varme, vil vinteren dræbe dig. Hvis du trænger social stimulans, vil stilheden blive øredøvende, og det er greit. Forskellige mennesker trænger forskellige ting. Men lad os slutte og lade som at Norge er lykkeligst. Lad os være ærlige. Norge er tryggest. Norge er rigest. Men lykkeligst, det er en titel Norge ikke fortjener. Hvis du er norsk og er enig, kommenter nedenfor. Hvis du er norsk og er uenig, forklar hvorfor. Hvis du er udlænding og troede Norge var perfekt, er du noget desillusionet. Og hvis du vil se flere videoer om, hvad Norge egentlig er, abonner på kanalen. Tak for, at du så på.